Hej, her er en opdatering fra mit husprojekt. Jeg har arbejdet i 3 uger nu her i ferien på at få noget op. Og det kan du se her. Der er lavet stomme af træ. 20x20 og 10x20. Og det står her på de her plinter, som jeg har støbt i løbet af efteråret og vinteren. Her Borta er ved at lave en næst sidste flint. Og der skal også være en her, cirka. Så det så forbinder ind til her, så jeg får min entré. Heroppe er i den høje ende er bjælkerne sat fast med gevindjern. De er så ikke sat fast endnu, men det bliver de. Gevindjernet går ned igennem den her. Her er det lavet med de her jernbeslag, som er givet ind i fundamentklodserne. Det er sådan nogle her. Den her. Den hedder Peace Maxi fra Simpson Strong Tie. Den skulle kunne holde til hvad som helst. Herinde i centret er jeg ved at lave en fundamentklodsen til brændeovnen og skorsten, hvor stort det nu end bliver. Jeg begyndte at mure med mursten, fordi at jeg blev træt af beton, men det tager godt nok lidt lang tid, fandt jeg ud af. Men jeg er snart ved at være op. Jeg skal kun op til gulvhøjde. Så der er ikke så langt igen. Det er udført med fundament, betonblokke og geotats inde i dem i bunden, og så går det over til at være genanvendte mursten fra skorstene i området. Og jeg tænker, at det skal bare fyldes op med sand. Og jeg vil sådan set bare bruge det her sand, der ligger her, som er det, jeg har gravet op fra de andre huller. Hernede kan man se, det er indfældet ned. Og her er huller til plugs, stålplugs. Gå lige op på bakken, så du kan se det derfra. Så sådan er det nu. Jeg håber, jeg kan blive færdig med hele platformen og alt betonarbejdet i år. Så det så fra nu af bare er træ. Det synes jeg er lidt sjovere. Så lidt billeder fra byggefasen. Her kan du se undersiden af en af bjælkerne. Det er skåret med en motorsav og fræset med en fræser, så selve beslaget bliver skjult lidt op i stolpen. Og her er midterfundamentklodsen, før jeg har muret så meget. Her kan man se
det er beton nede i bunden. Her er de første stolper placeret. Der er skåret ud til skråstiver, som sidder på bagsiden, altså indersiden af huset. Her er noget nedfældning af gulvstrøerne. De er fældet 10 cm ned og 7,5 cm i.